handler det om legendarisk dårlig selfie. Ja. For eksempel er det rigtig godt at være mange steder hen i verden, så tror folk, at det er totalt god stil, og en god stil er jo en dårlig stil, så det er jo godt. Så for eksempel, så har Frihedsguden her. Ja. Ja, så er der også det, hvis man laver det, mens man laver gemmeleg. Finder aldrig en ud over, man gør det. Se her. Okay. Finder mig aldrig. Okay. Helt perfekt. Nu skal du finde ham, okay? Ja, find ham. Hvad er det her? Nej, det er ikke ham. Det er ikke mig. Skrid. Kom. Find mig. Du er så dårlig til det. Gå væk. Skrid. Så. Det er også ret godt at sidde selfies, mens du læser en bog, fordi folk du er klog. Og det er jo igen en god stil, som er en dårlig stil. Så jeg læser så den her. Den er rigtig god. Jeg har ikke læst den før, men sådan der. Og det var så... Prøv. Stop, mand. Du er først med i næste afsnit. Du er ikke med i en dårlig stil. Du er med i rigtig selv stil. Skrid med dig. Det var så alt, vi havde for i dag. Så næste gang, hvor vi laver noget helt andet.